I dag spiller jeg et spil, som under 1% kan vinde over. Vil jeg være iblandt den 1%? Sikkert ikke, men jeg har tænkt mig at prøve alligevel. Hvad så alle sammen? Mit navn er Thomas. Velkommen til Brain It On, som er et spil med umulige opgaver, som kun meget, meget få mennesker kan løse. Så lad os se, om jeg er en af dem. Vi skal skille magneterne ad. Oh my god, hvad skal vi gøre her? Ja, vi skilte dem ad. Hey. Få magneterne til at røre hinanden. Nu tror jeg, den er der. Det er den. Se der. Ja! Ej, var det godt! Placer et objekt nede i glasset der. Okay, så det skal være noget, der ikke er for stort, og det skal falde ned og ramme der, så det hopper over i glasset. Der måske. Ja! Yahoo! Du kan som altid finde dit helt eget Sanneville Family Merch samt links til videohilsner. Her finder du også den hemmelige rabatkode til gratis fragt. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi også, du vil abonnere. Det er gratis og hjælper os rigtig meget. Opgave nummer 1, 2, 3, 4 og så videre her. Hvor mange opgaver er der i det hele her? Der er 60 opgaver i alt. Jeg tænker, vi bare starter fra en ende af. Tegn en form. Ja, det kunne måske være en firkant. Jeg løste den på 6,6 sekunder. Hvad så? Ja, tre stjerner. Jeg har løst opgaven. Make the ball touch the left wall. Okay, så vi skal få bolden til at røre ved væggen herover. Jeg tænker, vi skal gøre noget i stil med det her. Ja, vi nåede det inden for tiden. Okay, på den måde. Så vi skal nå det, inden tiden er gået, og så er det bare at komme derudaf. Du skal dreje figuren til højre side. Oh my god. Vi skal have et eller andet til at hænge ud over her. Nej. Den klarede vi ikke. Så er vi nødt til at prøve forfra. Lad os prøve igen. Sådan der. Ja. Er det ikke godt nok, eller hvad? Jo, det var godt nok. Videre til opgave nummer 4. Du skal vende glasset til siden. Oh my god, hvordan gør vi det? Hvordan får vi vendt glasset til siden? Sådan der måske. Ja, er det ikke godt nok, eller hvad? Det er ikke godt nok. Nej, desværre. Det løste vi ikke. Så må vi prøve igen. Put glasset på siden. Hvordan klarer vi nu den? Det er da ikke så nemt. Put glasset på siden. Okay. Hvad betyder det her? Kan jeg tage en tykkere streger? Sådan der. Det er da det, der skal til. Ja. Er det ikke godt nok, eller hvad? Ja, vi klarer den. Hvad står der? Placer kun to kugler i glasset. Er det ikke bare gøre den tynd, den her, og så gør sådan her? Er det ikke godt nok? Sådan der. Kom nu ned med jer. Skynd jer. Tiden går. Ja, vi klarer den. Perfekt. Place the items in the glass. Ja, hvad er det for nogle ting, vi skal placere? Er det bare det? Nå! Det klarer vi da hurtigt, hva'? Okay, vi skal placere tingene i containeren. Er det den derovre, eller hvad? Altså, skal vi have tingene derovre? For det er vel ikke godt nok, at vi bare smider dem herned i. Hvis vi nu gør sådan der, og så gør sådan her. Er det ikke bare det, vi skal? Så ryger tingene derned. Jeg tror, vi har klaret den. Vi klarede den. Ej, hvor godt. Løft bolden over overfladen. Hvordan klarer vi den? Det må være noget med, at vi laver en rampe her. Vi laver en rampe. Er det ikke det, vi gør? Tænker vi. Ej, kan vi gøre sådan her? Sådan der, og så skal vi have nogle meget tykke kugler herned. Nej, det var ikke godt nok. Ej, den er vi nødt til at prøve igen. Jeg tænker, vi skal have en streg her, ikke? Vi laver en streg, og så en meget tyk en her, som vi ligesom skyder ned på. Nej, kom nu. Jeg tror, vi har fat i noget, der er rigtigt. Vi skal bare være lidt hurtigere. Tynd streg her, og så en stor en der. Ja, sådan, der var den. Ja! Vi skal få kuglen til at flyve ud af containeren. Er det ikke bare at smide en stor bold ned her? Har den ikke forladt den nu, det vil jeg sige. Jo, det har den. Vi klarede den. Ej, var det godt. Vi er på bane nummer 10. Flyt glasset. Er det glasset eller hvad? Er det ikke bare at smide noget tungt ned på her? Ja, sådan der. Den er væk. Perfekt. Level 10 har vi lige klaret. Vi skal få magneterne til at røre hinanden. Er det ikke bare at køle den her ned? Sådan der. Ja! Hvor er vi gode, mand. Vi skal skille magneterne ad. Måske skal vi smide noget ned, som... de er meget kraftige, de magneter der. Oh my god. Hvad skal vi gøre her? Ja, vi skilte dem ad. Hey. Hvad står der så? Tag bolden ud af figuren. Er det ikke bare noget med, at vi skal vælte den? Vi skal vælte figuren, så det gør vi måske sådan der.
Ah. Nej, kom nu. Jeg aner ikke, hvad jeg laver. Men vi er nødt til at gøre det om i hvert fald, det kan jeg da se. Vi skal have den ud af figuren her. Sådan. Ja, vi klarer den. Det klarer vi hurtigt. 3 stjerner. Perfekt. Vi skal få et objekt til at røre noget rødt. Hvordan får vi det derop? Jeg kan jo ikke tegne i det røde sikkert. I den røde zone. Ja, altså er det ikke bare sådan der, og så... Nej, jeg kan jo ikke tegne det op. Jeg kan ikke tegne det op. Okay, så jeg tænker, vi må lave noget, der ligesom vipper. Det skal være noget, der vipper. Er det ikke bare at gøre sådan her? Kan vi gøre sådan her? Og så tegne en lang streg her måske? Sådan der. Kan den ikke komme derop? Ah, okay, det skal gå lidt stærkere, det skal gå lidt stærkere, men jeg tror, vi har fat i noget. Vi skal have lavet et eller andet der, ikke? Og så noget hen der. Ja. Ej, det var ikke godt nok. Nej, det var ikke godt nok. Det var så tæt på, mand. Lad os prøve igen. Det behøver heller ikke, det behøver ikke være så tykke streger. Jeg tænker godt, det kan være sådan der. Hvad skete der der? Hvad skete der? Okay, den lettede, og så klarede vi det hele. Fantastisk. Lad os prøve igen. Du skal få bolden til at røre overfladen. Jeg har jo ikke gjort noget. Jeg har ikke gjort noget som helst. Men jeg klarede den alligevel. Seriøst, jeg trykkede ikke på noget. Den faldt selv. Du skal få bolden til at røre den højre væg. Okay. Rør den højre væg. Hvordan klarer vi den? Skal vi lige lave sådan der? Så tænker jeg, at vi gør noget i stil med det her. Er det ikke bare det, vi gør? Kommer den så ikke til at røre den højre væg? Der. Hallo. Rør den ikke den højre væg? Skal den helt ned i bunden, eller hvad? Den skal ned i bunden, selvfølgelig. Okay, lad os prøve igen. Den skal ned i bunden. Okay. Så er det noget med sådan der, og så skal den falde ned på sådan en der. Sådan der. Kom afsted. Det kan vi da ikke nå. Der er der ikke tid nok. Der er der ikke tid nok. Ej, det kan vi da ikke nå. Eller det er måske også fint nok. Kan vi godt klare det, selvom tiden er gået? Ja, vi har klaret banen. Okay, så man kan godt klare banen, selvom tiden er gået. Ved du hvad, vi går videre. Balancer platformen. Ja. Balancer platformen. Kom så. Kom så. Kom så. Nej, nu har vi fået ødelagt det hele. Eller hvad? Er vi ved at være der? Måske er vi ved at være der. Kan den stadig komme i balance, eller hvad? Vi prøver at kaste den her op fra. Nej, vi prøver forfra. Balancer figuren her. Ja. Ah. Kom nu. Kom nu i balance. Ej, det er svært det her. Jeg bliver bare ved med at kaste. Ja, jeg bliver bare ved med at kaste kugler ned. Ja, vi klarede den. Okay, skil magneterne ad. Det var noget med, at der skulle en, ved du hvad, der skal en ned der, for ellers så... Sådan der. Ja, nej. De er jo mega hårde, de der magneter. Nej, de vil ikke skilles ad. Hvad sker der med de dumme magneter? Vi prøver forfra. Jeg tror, der skal en mindre kugle ned her. Mindre kugle der. Og så skal vi have en stor kugle ned her. Der. Og der. Der. Ej, er du gal? De vil jo slet ikke slippe. De vil jo ikke slippe de magneter der. My god. Vi må prøve forfra. Vi må prøve forfra. Smide en, måske lidt. Skal vi lave sådan en ned, så? Der, så. Kan vi så? Kan vi smide noget ned her? Nej, det vil ikke ned igennem. Det vil ikke ned imellem dem. Hvorfor vil den ikke det? Hvad gør vi her? Hvad gør vi her? Altså, jeg tænker stadig, at vi skal have noget småt ned her. Nej, kan vi smide nogle små kugler her, så? Kan vi gøre det, og så smide en stor kugle ned her? Helt op fra toppen af. Bum! Nej, det gør ingenting. Det gør ingenting. Skil magneterne ad. Kan vi måske gøre sådan der? Jeg ved, om det kan gøre nogen forskel. Lad os prøve det. Og så smide en kugle ned der. Ja, jeg tror faktisk, det virker. En kugle mere. Den er vist god nok. Jeg tror faktisk, vi er klar. Nej, det var så tæt på. Det var tæt på. Vi er fat i noget. Vi er fat i noget. Ja! Det var heldigt. Vi klarede den. Vi har klaret den. Få magneterne til at røre hinanden. Ja. Så vi skal måske gøre sådan her, og så få dem til at falde ned på hver side. Ned der, ned der. Ja. Nej, okay, det var helt galt. Det var helt galt. Lad os prøve der og der. Og så kaster vi en kugle ned der og der. Og så triller den. Ej, den rører for langt, den der. Den der over, den lå til gengæld godt. Vi har fat i noget af det rigtige. Der og der. Og så ned med den der.
Nu tror jeg, den er der. Det er den. Se der. Juhu! Næste bane. Du skal få bolden til at forlade containeren. Ja. Det lyder svært. Kan vi prøve sådan der? Og så ryger den ud, måske? Nej, kom nu. Ryg nu ud. Sådan der, måske? Nej. Vi er nødt til at prøve forfra. Nu ligner det. Det ligner en hvilelsesring nu, jo. Kan vi gøre sådan der? Ryger den så ud? Ja. Nej. Nej. Hallo? Kom nu ud. Måske kan vi få den ud sådan der? Ja. Kom så. Hallo? Ej. Den gør, hvad den selv ved, den der. Måske skal vi smide noget ned her så. Der, og så få den til at trille. Ej, den triller ingen steder jo. Måske skal vi bare lave nogle små kugler her. Skal vi lave nogle små kugler, der kan få den til at dreje denne her? Den drejer jo ingen steder, mand. Nej. Lad os prøve forfra. Sådan der måske. Nej. Jo. Nej. Nej. Lad os finde på noget andet her. Altså, vi skal ligesom have den i bevægelse, ikke? Er vi ikke enige om det? Vi skal have den i bevægelse. Og hvordan gør vi det? Kan vi gøre sådan der? Ja. Hallo? Hallo? Måske har vi fat i noget her. Måske ikke rigtigt alligevel. What? Hvad gør vi her? Sådan der. Kan den så ikke ryge ud? Kom nu ud! Ah, kom nu ud, mand. Ej, den er altså ikke så nemt, den her, du. Oh my god. Okay, nu går det da helt galt. Eller hvad? Er det sådan, vi skal, eller hvad? Måske er det. Det kan da godt være. Nej, det hjælper overhovedet ikke. Det ved jeg sørme ikke, om jeg kan. Kan vi det? Se, nu kører den jo bare tilbage igen. Ja. Nej, den er altså svær, den her. Den er svær. Den kan jeg ikke regne ud. Altså, jeg tænker, det skal være noget med... Vi kan også prøve at gøre sådan der. Hjælper det noget? Ja, så skubber vi den derovre måske. Ja! Ja! Vi klarede den! Ej, hvor godt. Hvor godt. Placer et objekt nede i glasset der. Okay, så det skal være noget, der ikke er for stort, og det skal falde ned og ramme der, så det hopper over i glasset. Nej, det var så tæt på. Nej, der måske. Ja, ja, ja! Ej, var det godt! Super! Sam den orange boks op fra bunden her. Hvordan klarer vi den? Sådan der måske, og så noget tykt. Nej. Hvordan klarer vi den? Den er jeg lige nødt til at tænke over. Det må være noget med at tegne en form rundt om, og så et eller andet, der kan vippe i den. Så måske er det noget i stil med noget meget tungt herude, ikke? Noget herover, og så op der, og hen her, og så ned herover. Er det ikke sådan noget? Nej, den kunne desværre ikke. Måske noget lidt tyndere her, som kan komme helt tæt på der, og så sådan der, måske. Noget ind der. Jeg synes, den er fin. Nej, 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 nej. Jeg tror, vi har fat i noget, der er rigtigt. Vi skal have en form rundt om den, og så have et eller andet, der vipper den. Er det ikke det, vi skal? Sådan der. Nej. Måske skal vi vippe den til den anden side så. Sådan der, og så lave et eller andet, der vipper den her vej. Det rammer jo væggen der, så kan den jo ikke komme videre. Men måske sådan her. Så den her. Er det sådan her, måske? Den bliver ikke løftet højt nok. Den bliver simpelthen ikke løftet højt nok. Hvad skal vi gøre? Den kan jeg simpelthen ikke lige regne ud. Jeg tror, vi er nødt til at stoppe for i dag, og så må vi gå videre i næste video, og se om vi kan komme videre fra den her. Så må jeg lige prøve at bruge den her op for at regne den ud. Men tak fordi I så med. Husk at abonnere, husk at like videoen. Så ses vi bare næste gang. Hej!